skal have mulighed for at sige fra, eller hvad? Ja, det synes jeg i hvert fald er et godt udgangspunkt, fordi hvis der ville komme flere oplysninger frem, så frem man ikke optog det, så ville det være ærgerligt, hvis optagelsen i sig selv var med til at sænke de informationer, der ville komme i sagen. Altså hvis det fik personen til at komme med færre oplysninger, så jeg synes først og fremmest det er vigtigt, at den person, der er med i sagen, får mulighed for det, fordi man er jo heller ikke forpligtet til at udtale sig, og derfor skal man heller ikke være forpligtet til, at det nødvendigvis foregår på bånd, hvad enten det er lyd eller video. Og så er der også de dataretlige interesser i det her, altså hvor lang tid skal de her optagelser ligge, og hvor skal de ligge henne? Det synes jeg også er noget af det, som man skal arbejde videre med. Fordi den her sag med Erik Solbakke, der er en sag for over 30 år siden, og skal optagelser ligge i over 30 år, det synes jeg i hvert fald er et dilemma, som jeg ikke kan afklare på nuværende tidspunkt. Så det hører dig, så skal vi på en eller anden måde søge en styrkelse af det, der vil være politiets faglige fundament, nemlig en afhøring, som er veldokumenteret. Omvendt forstår jeg også på dig, at der er så store betænkeligheder, at ja, i med alle betænkeligheder, du har, Christian Hegaard, så skal vi nærmest ind og regulere det her, og ikke via lov, så i hvert fald via regler. Altså først og fremmest synes jeg, at vi skal sende et klart signal om, at vi skal udvide brugen af optagelser i afhøringer. Det vil skabe retssikkerhed. Det slår en rapport i politiet her i Danmark fast for et par år siden, og der er gode erfaringer i det fra Norge. Så udgangspunktet er, at vi skal udvide det, men om det skal være obligatorisk for alle sager, det synes jeg er for tidligt at sige på nuværende tidspunkt. Christian Hegaard, tak skal du have.